I dag er vi stået meget tidligt op, klokken er 4:30, og vi besøger bierne, fordi vi skal høste honning. Honninghøsten forløber klart mest roligt, når vi besøger bierne meget tidligt. Antonia børster bierne af tavlerne ned i en balje og flytter tavlen over i en kasse, som vi tager med hjem. Der er det fine ved biernes adfærd, når man børster dem ned i en balje, så bliver de liggende dernede, og på den måde så kan man undgå at have bier over det hele, når der skal høstes honning. Og når alle tavler med honning er taget ud, ja, så hælder man bare bierne tilbage i stedet. Det er hyggeligt, og det er vigtigt også at have en kop kaffe med, når det er så tidligt. Så nu er vi hjemme i slyngerummet, og klokken den er ved at blive 8 faktisk. Og vi går i gang med næste del af processen. Peter er ved at blive rigtig god til at skrælle. Vi tager cellelågene af, så honningen kan komme ud og køre ved herover. Så er Michael i gang med at putte tavlerne ned i vores slynge. Og tavlerne skal køre den rigtige vej. Så er det Eva Cassidy, vi hører på, på vores højtaler her, Lars, mens vi står og slynger. Hende. Vi kan høre hende, fordi den er bare så fantastisk, den her motor. Den siger ikke en lyd. Nej. Det er en flysterhæks nede fra bihuset. Det lyder nørdet. Flysterhæks, det lyder godt. Ja, man kan bare hygge, og det er stille og roligt, mens vi slynger honning. En af de allerstørste privilegier som biavler er, at man får mulighed for at smage en helt frisk, nyhøstet honning. Hvad siger I til den honning? Guddommelig. Sådan. Pragtfuld. Det er virkelig fantastisk. Sidste del af processen er at få tappet honningen på glas. Noget skal tappes flydende. Og noget honning har så høj en andel af glukose, at den vil krystallisere, og den rører vi og laver til en fast honning. Sværmsæsonen, den strækker sig også ind i juni måned, og alle sværme er forskellige, og på en eller anden måde venter der altid et lille eventyr rundt om hjørnet. Nå, Sofus, hvor er vi henne? Vi er på det nye OUH. Vi skal ud og hente en bisværm. Vi har snakket med Laura, vi har snakket med Niels, og vi har set et billede, og den er i en container fyldt med metalaffald. Men vi skal jo prøve det hele, Lars. Er det ikke rigtigt? Vi skal prøve det hele, ja. Hvor dato er det i dag? Nå, det er dagen efter grundlovsdag. Ja, vi har høstet honning hele dagen, faktisk. 28. Ja. Altså, det er en fin sværm, Sofus. Den er rigtig flot. Ja, for pokker det. Jeg foreslår, at vi støvsuger dem op, og så slår dem ned i stedet, og så stiller vi stedet derinde, sådan at det står godt og stabilt. Ja. Og så kan vi eventuelt sige det til vagten, og så komme og hente det i aften. Yes, så når de møder ind i morgen tidlig, så står den hjemme med os. Ja, så er det væk det hele. Ja. Lad os prøve at... Lad os gå i aktion. Vi har bygget en bistøvsuger med et reduceret tryk, som gør, at bierne ikke lider nød eller tager skade, når vi støvsuger dem op. Det er et rigtig godt værktøj til at hente bisværme med. Og når vi kommer hjem, tilbyder vi bierne et sted, de kan bo i. Vi åbner simpelthen for den gule kasse, og de siger ja tak og marcherer ind i et fantastisk syn. Vi skal nemlig tale bier, og vi skal tale honning. Og her ved siden af mig, der står intet mindre end 2 verdensmestre i honning. I den strilede trøje, der har vi Sofus, og i den grønne trøje, der har vi Lars. Og velkommen til jer 2 gutter. Tak, Anders. Tak skal du have, Anders. Okay, vi har 2 glas honning på billedet. Der er 450 gram honning i hver. En bi har omkring 0,1 gram nektar.
i honningmaven, når den flyver hjem fra blomsten. Vi er blevet inviteret til at komme og besøge det fynske dyreskue og fortælle lidt om honningbiernes magiske univers. Det var en rigtig hyggelig formiddag, og vi havde det held, at Sebastian Klein skulle på scenen efter os, så der kom faktisk rigtig mange publikummer. En honningens er. Skal vi ikke give de to herrer her en kæmpe hånd og sige godt gået? Og god appetit! Ja. Tak, Anders. Ja. I 2025 skal der være en verdensbiavlskonference i Bella Centret i København. Konferencen er et resultat af et fælles skandinavisk bud. Norge, Sverige og Danmark har lagt billet ind på at være værter. Vi har været involveret sammen med Danmarks Biavlerforening i at skaffe konferencen til København. Og i juni måned er vi inviteret til et par dage i Bella Centret til møder med kongresfirmaet Conmark, med Danmarks Biavlerforening. Det er spændende og meget overvældende, men vi glæder os til Apimontia-konferencen, verdenskonferencen i 2025. Hjemme i haverne og hjemme i vores biavl handler det jo meget om honningbier, men der er jo mange andre bier, vilde bier, humlebier, svigerfluer, og der er vipse. Og selvom vipsene har et dårligt ry, så har de jo deres plads i naturens kredsløb, og dem skal vi også passe på. Så her i vores bofællesskab, der har vi en hund, som hedder Valde, og det er bare en stor hvalp. Ja. Og Valde, han kan godt lide at spise bier, og han kan også godt lide at spise vipse. Ja. Det er mærkeligt, for han bliver stukket i munden. Ja. Og Valde, han bor herinde. Det gør han, ja. Og herover, hvis du lige filmer Assad, der er der et vipsebo. Carsten, skal vi lige prøve at kigge på det? Ja. Ja, så den anden dag, så havde vi et vipsebo her. Ja. Og hunden var helt optaget af det. Ja, og vi tænkte, vi bliver nødt til at gå af med det vipsebo, eller hvad kan vi finde på noget? Og så har vi fundet på noget. Og det er faktisk meget kreativt, så vi har Vi har simpelthen lukket de sprækker her. Ja, vi har tætnet det. Tætnet det her. Med fugbagstop. Ja. Så har vi lavet et lille stativ. Ja. Og så begyndte at undervise bierne i at flyve opad, eller vipsene i at flyve opad. Vi startede med 30 cm, og så har vi 60 nu. Ja. Og så sætter vi langt på nu her. Nu skal vi sætte et på. Ja. Så målsætningen er at lave ligesom et skorsten. Se, der kommer et vips her. Kom ind der. Ned. Så vipsen, de gør deres ting heroppe, og Valde han løber rundt hernede. Lige nøjagtigt. Vipseboet overlever. Ja. Og Valde overlever. Og Valde overlever. Ja. Det er godt og kreativt, og i dag, der er det søndag, og så er det tid til at forlænge. Ja. Og så må vi se, om vipsene vil acceptere at flyve endnu højere. Ja, det er spændende at se. Ja. Du prøver at pille det her en gang. Ja. Så kommer de sikkert lidt ud. Prøv at se. Der, så kommer de ud. Så kommer de. Ja. Skal de ud og kigge. Jeg kan holde her. Sådan. Så de flyver faktisk rundt om i den højde, hvor de er vant til at flyve ind. Ja. Men nu kommer de højere og højere op. Ja, se. Nu er der Sofus. Ja. Ej, nu finder de ud af det. Nu finder de ud af det, ja. Sådan. Ja. De første to er kommet ned. Ja. Også på Langeland er der mange biavlere, og Langelands Biavlerforening er en rigtig hyggelig og rar forening, hvor vi har mange venner. Foreningen kommer på besøg, på aftenbesøg, i 3. uge i juli, og vi har nogle rigtig hyggelige og givende timer sammen, hvor der rigtig bliver snakket bier, kigget på grej og udvekslet erfaringer. 5-6 mennesker, der
altid gæster med til vores honningslyngninger. Ja, så Det skal vi gøre. Hvad har du bagt? Den er fra Tullebølle. Ja, og det er, jamen, det er en chokoladekage, og det er Stærs Bageri. Og aftenen sluttes traditionen tro af med kaffe og kage i stuerne. Det lader ikke til at være tilfældet. Okay. Der var nogen, der sagde. Lars, hvad er det, du står og laver? Jeg er ved at forberede dagens arbejde. Vi skal lige sige, det er den 28. juni i dag. Og dagens arbejde, det er vinterlege. Vi skal faktisk lave vinterlege ude i bierne. Forberede de tavler, de kommer til at overvintre på. Og også forberede årets sidste honninghøst. Og noget af det, vi gør, når vi laver vinterlege, det er, at vi spærrer dronningen inde. Finder hende simpelthen og putter hende ind i det her bur. Og så kommer hun til at gå de næste 25 dage derinde, indtil vi høster honning. Vi giver oxalsyre og lukker hende ud igen. Og det er sådan en måde at efterligne bifamiliernes naturlige årsforløb på, hvor de har en yngelfri periode. Det får de også med det her. Og det er rigtig, rigtig godt, hvis man skal have en effektiv behandling for varroamidder. Så undgår vi også at bruge myresyre. Så kan vi også bruge oxalsyre i år. Og det er rigtig, rigtig dejligt, fordi myresyre det er noget krast noget. Der er 2 slags buer. Og de her det er de italienske buer. Og så er det dem her, der er lidt større, lidt lækre, hvor hun kommer til at gå på noget voks. De hedder jenterbuer, og de er fra Tyskland. Og dem skal vi afprøve i år. Vi har brugt det nogle år, og vi er faktisk blevet rigtig glade for det, og vi kan se, at de familier, vi gør det ved, de kommer faktisk styrket og mere vitaliseret og har fuld bistyrke, når vi indvinter dem, altså når vi går ind i vinteren. Det er ikke sådan, at de mangler en generation af bier. Det er ligesom, hun går bare totalt i gang med at lægge æg, når hun så bliver lukket ud, når vi høster honning om 25 dage. Så det skal vi bruge dagen på. Ja, og vi har en fuld dag i solskin og 25 grader i bidragten for os. Vi ses derude. Vi ses derude. Så det her det er den nederste kasse. Det er de tavler, bierne kommer til at overvintre på. Og her i midten sidder dronningen i sit bur, hvor hun skal sidde de næste 25 dage. Og så er der noget yngel, og vi har noget pollen foran. Og så har vi noget plads, de kan fylde ud med honning eller foder. Ja. Grundlæggende så putter vi bare de andre kasser ovenpå, og så er vi klar til den sidste honninghøst. Ja. Så den her kasse, den er stået med sådan et vådt håndklæde på et par minutter. Og så kommer Michael med kassen, og så trækker vi den af, og så kan man se, hvordan bierne er gået ned. Så vi kan sætte en kasse mere på, uden at knuse bier. Det er en rigtig, rigtig god idé. Ja. Og det var årets største indgreb i bierne. Vi har lavet vinterlege, vi har lavet dronningen indespærring, og nu er vi klar til den sidste del af sæsonen.